alle sammen. Panda The Gaming her. Jeg er som fætter, Christoffer. Og vi skal lave en Ask Me, hvor vi så læser nogle spørgsmål op. Jeg har fået rigtig mange spørgsmål. Skal vi bare starte forfra? Nej, eller jo, bare starten af. Okay, første spørgsmål er fra Oscar Evers Jansen. Ja, som skriver: køb CSGO og upload en masse videoer med det. Det ville give masser af subscribers. Ja, det ville det. Og, så er der en, der kommer fra Kasper Brandt. Men ja, måske kommer der CSGO, når jeg får downloadet Steam og alt det der. Men jeg ved ikke helt, om der kommer CSGO, men det gør der måske. Kom måske. Så er der en, kommentar fra Kasper Brandt. Til din Ask, hvor kommer du fra? Hvorfor? I Søren vil du vide, hvor? Et sted i Danmark? Ja, nej, et sted på jordkloden. Ja, det må være et svar nok. Ja. Og det næste spørgsmål er fra Juxi, som skriver: kan virkelig godt lide dine videoer. Tak. Det sætter jeg virkelig meget pris på, at du godt kan lide mine videoer. Det er jeg virkelig glad for. Der er en, der hedder Jakob H.D. Vil du helst have masser af penge, og de fattige ville forblive fattige, eller ikke have nogen penge, og alle de fattige havde penge? Det er et svært spørgsmål. Altså, hvis de nu har penge, så kunne jeg bare ikke engang nemlig komme og måske at låne, fordi jeg har givet dem penge. Så jeg vil sige alle de fattige. Ja. Hvis jeg var stenrig og sådan der, så ville jeg nok give dem til fattige. Altså ikke alle penge. Altså ikke med alle. Jeg vil beholde nogle af dem. Ja, så jeg vil sige, at jeg var rig, og nogle af dem vil jeg give til de fattige. Så kunne de fattige få halvdelen af... Ja, jeg vil være rig, og så kunne jeg give noget af det til de fattige. Så er der et spørgsmål fra Juxi, som skriver: hold en fest som en sub special, det ville være for fedt. Ja, det er faktisk en god idé. Der er en, der hedder Coast. Okay, hvis det er runder 20 eller...